Så er vi ved at være der. Jeg går lige ned i bilen efter de sidste ting. Det er i orden. Så begynder jeg at pakke ud. Hvad har du der, skat? Ikke noget. Nå, men så lad os se at få pakket ud. Skat, må vi snart se? Hold det køjne, lige vask tænder. Ja, vi skal sove nu, ikke? Ja, okay så. Hvad laver du? Kom nu i seng. Hvad laver du? Skal
Spiller FIFA? Det er i går, ikke? Hvad med det i går? Du opførte det mærkeligt, ligesom du fandt den halskæde. Jeg går ud og tager noget luft. Ja. Hallo? Hvorfor sidder du inde i mørke? Thank you.